Opgave 96. Strukturformlen og navnet for 8 alkoholer, som har sammensætningen 5 carbon, 11 hydrogen og selvfølgelig en hydroxygruppe. Det er molekylformen, det er sumformen, men strukturformen afslører, hvilke stoffer der i virkeligheden kan være tale om. I det her tilfælde, så vil det være meget besværligt, hvis man skriver C og alle bindinger. Det er en af de gange, hvor man virkelig kan få gavn af at lave lynformler. 1, 2, 3, 4, 5 carbon. Sidder de i en kæde, så skal det være på den her måde. Så kan man sætte en hydroxygruppe i enden. Man kan sætte en hydroxygruppe på carbon i et af hjørnerne. Og man kan sætte hydroxygruppen i midten. Sætter jeg hydroxygruppen der, så er det det samme som det her molekyl, bare vendt om. Sætter jeg hydroxygruppen her, så er det samme som det molekyl, bare vendt om. De hedder selvfølgelig alle sammen noget med pentan, fordi den grønne carbonkæde siger 5 carbon, og det er pentan 1 ol, pentan 2 ol. Også hvis jeg havde taget det hernede fra, så skulle jeg jo være startet fra den anden ende for at få det lavest mulige tal. Og pentan 3 ol. Jeg er åbenbart ikke færdig, for det er kun 3, og der står i opgaven, der er 8. Hvad kan være variationerne? Jo, der står jo ikke, at de 5 carbon skal sidde i en kæde, så hvad kan der ellers være tale om? Der kan være tale om, at der sidder 4 carbon i en kæde, og så er der en metylgruppe på. Eller der kan være tale om, at der sidder 3 carbon i en kæde, og så er der en forgrening ud til begge sider. Det vil sige 1 carbon her, CH3, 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 sådan i grundstrukturen, og så skal det laves om til en alkohol. Den her er simplest at kigge på, fordi, som jeg jo sagde, det carbon herinde har ikke nogen hydrogen bundet til sig, så der kan ikke noget, man kan bytte op med et OH. Der kan ske her, eller her, eller her, eller her. Og uanset hvilken af dem det er, man tager, så vil de være, så at sige, det samme. Tegnet er her, så vil det være det samme molekyl, bare 30. Så den her kommer kun i en variant. Den her oppe, der kan hydroxygruppen være bundet på her. Eller den kan være bundet i det her lille hjørne. Eller den kan være bundet i forgreningspunktet. Eller den kan være bundet til et af de her. 1, 2, 3, og de 2 andre er ens, så det bliver 4. Altså, den her mulighed, den her mulighed, og så kan jeg enten tegne den her, eller her. Det vil være det samme, det er bare et spørgsmål om, at man drejer rundt omkring den binding her, så har man det samme molekyl. Navne. Hvad er det her? Den længste kæde, den er 4. Og det vigtigste her, når man har en funktionel gruppe, så navngiver man efter det. Butan 1 ol, og der er en metylgruppe på, hvis vi tager nummer 1, 2, 3, så er det 3 metyl butan 1 ol, navnet på den her. Herover samme princip. Hydroxygruppen er vigtigst, så derfor skal den sættes have det laveste tal. Så tæller vi herfra, og det bliver butan 2 ol, og igen 3 metyl. Herover
der er vi nok så noget derover, hvor hydroxygruppen sidder tættere på en af de her ender. Så der må det hedde noget med butan 2-ol igen. Og så sidder yderligere der en metylgruppe, så også på carbon nummer 2. 2-metyl, butan 2-ol. Og er vi ude i det her, så er der tale om, at vi har i virkeligheden 1, 2, 3, 4 carbon givet i række, og det her er jo så en sidekæde. Så der er vi igen over i butan 1-ol, og så sidder det som sidekæden som 2-metyl. Her, der er ikke 4 i række, der er 3 i række. Så navnet det bliver noget med propan 1-ol, og på carbon nummer 2, der sidder der 2, altså dimetyl, og de sidder begge på nummer 2. Det er 2, det er et opremsningskomma. 2,2 dimethylpropan 1-ol. Det var alle de 8 muligheder for at fortolke, hvad der gemmer sig bag den formel.